Jeg kom ind i vagtstuen lidt for sent, men stadig håbefuld. Drømte om lænestolen, den med form som min ryg forstod. Du sad der med kaffen, lagde benet op som en konge, og jeg vidste med det samme, min røv skulle lide længe. Jeg kunne været hurtigere, ja. Jeg kunne smidt min taske før, men i mit naive hjerte troede jeg, du var min bror. Du tog den gode stol, den med armlæn, varme og sjæl. Jeg fik den skæve stol, der knirker som en gammel sjæl. Du læner dig tilbage, jeg sidder og gynger skævt. Du siger, man skal være hurtig, og smiler helt perverst. Nu sidder jeg her og dupper min kaffe med skælvende hånd, mens du streamer dokumentar om noget vigtigt og blondt. Min lænd er vred, mit halebind dødt, og jeg tæller ned til næste tur. For kun i ambulancen sidder vi begge elendigt. Det er fair, det er pur. Du siger, det er bare en stol, slap af. Men det er jo et symbol, makker, for alt jeg aldrig fik. Du tog den gode stol med læder, luk og respekt. Jeg fik den gråde krigsveteran, der gnaver min lænd med effekt. Du skåler med skålet på din kaffelatte. Jeg stiger i termokuppen og græder ind i lille debat. En dag, makker, kommer jeg før dig. En dag har jeg nøglen i hånden og skæbnen på min side. Og så skal du mærke, hvad det vil sige at sidde skæv. Du tog den gode stol, men jeg lod dig næsten frivilligt. For venskab er offer, en blød brunstring af frihed. Du tog den gode stol, og jeg tilgiver dig måske. Men næste vagt, min ven, jeg kommer 3:00.